Hej Anders. Hej Mathias. Og hej derude, og velkommen til den her. Det bliver sådan en vlog, men også nok også sådan en, det bliver sådan en unboxing video, hvor vi skal pakke en masse nyt spændende ud, som snart lander i shoppen. Yes. Så vi har glædet os helt vildt meget til, ikke Anders? Altså det har været lang tid undervejs. Vi har snakket i flere år om at få, kan man sige, det rigtige udstyr til at vaske bil. Ja, lige præcis. Og nu har vi det. Lad os lige prøve en gang og kigge lidt videre på det. Yes. Hvad er det så, vi har fået? Jo, vi har fået et nyt mærke i shoppen, eller vi får i hvert fald et nyt mærke i shoppen fra et australsk brand, der hedder Big Boy. Og Big Boy, de laver blandt andet højtryksrensere, og de laver også nogle produkter, som man kan bruge til at blæse bilen af med efter vask. Og jamen, altså i den her video her, der skal vi pakke lidt kasser ud og, yes, og se, hvad der er i dem. Sådan helt detaljeret. Der kommer der nogle videoer senere her, hvor vi gennemgår de forskellige produkter. Og priser og tilbehør, det er vi ikke lige helt... vi har nok ikke helt styr på det sådan endnu. Nu har vi lige fået første forsendelse, og nu skal vi i gang med at lege med det. Og så kommer der noget mere info senere, inden de bliver lanceret. Så følg med her, så starter vi med at kigge lidt på, hvad Big Boy kommer til at tilbyde her i vores shop hos Carcarics. Yes. Nå Anders, hvor skal vi starte henne? Der er jo flere ting at kigge på. Jamen, jeg synes ligesom, du har delt det op, så du har lidt noget højtryksrenser og tilbehør på den her side her. Ja. Og så på den anden side her, der har du noget til at blæse bilen af med. Ja, det har jeg. Yes. Skal vi gør det der med, at I skal se hele videoen, så gemmer vi det bedste til sidst. Det kommer jo an på, hvad du synes, der er det fedeste. lad os starte med blæserne herovre. Lad os starte med blæserne. Yes. Godt nok med blæserne, der har de flere forskellige varianter. Ja. Vi har valgt at tage, eller valgt at i hvert fald til en start med at tage tre, yes, forskellige varianter af. Den første, det er en, der hedder Body. Sådan en lille en. Ja. Den er godt nok ikke særlig stor. Ej, jeg troede ikke, at jeg så den på billedet, at den var større. Lad os lige se her. Bodyen her, det er jo sådan en, man for eksempel kan bruge til at blæse fælge og så videre, eller motorcyklen. Så en lille kompakt håndholdt enhed. Der var et filter der. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få den op af boksen her. Yes. Den kom der. Den var godt nok ikke særlig stor. Den er en fin størrelse. Lille og kompakt. Og sådan der. Ja. Hvad har vi mere her? Jo, så har vi også et par mundstykker. Ja. Har et med en sådan spidst hoved her. Bare sættes på der. Og så har vi en med en flat hoved. Alt efter, hvordan man ønsker spredningen på luften selvfølgelig. Altså enten så kan man få det som en hård stråle, eller også så kan man sprede den lidt, ja, ud. Ligesom, ja. Og det der er på de her, i forhold til hvis man lige skal sammenligne det med så meget andet på markedet, så kan man sige, her der er sådan en gummidør, ja, på, så hvis man kommer lidt tæt på, ja, hvis man lige kommer til, så kommer man ikke til at riste den. Ja, fedt. Så en ny håndholdt blæser her. To hastighedsjusteringer. High og low. Ja. Og der sidder selvfølgelig... Så selvfølgelig filter i den, så den der luft, som der kommer igennem den, den er filtreret. Og jeg kan se, der følger et filter med. Reservefiltre. Ja. Det kommer vi også til at have til den allerede, yes, fra start af. Noget af det, som jeg egentlig faldt over, som jeg synes, der var lidt smart ved bodyen her, det er, at Big Boy, de laver også sådan en hose pack. Så det vil sige, at hvis det nu er, at man siger, at økonomien den er kun til en lille blæser, ja, men man egentlig godt kunne tænke sig at bruge den lille blæser til at blæse hele bilen af med, så har de lavet sådan et hosepack-kit her. Okay. Prøv lige at lure det, Anders. Nu skal vi lige se her, om vi får plads til det hele her. Prøv lige at smide nu alt her ned på gulvet her. Så hvis vi lige åbner her, så kan du se her, så er der simpelthen en slange, som man sætter på blæseren her. Nu ser man kan finde ud af at montere det rigtigt. Er det sådan en udvidelig type slange? Ja, ja, præcis. Så sætter man den på her. Sådan der. Og så er der en sådan en, hvad kalder man sådan en? En sele. Ja, sådan en, ja, sådan, så du kan montere den på minien her. Så kan du have den hen over skulderen. Ja. Og så kan du så montere de her
koder her, der får jeg så nogle ekstra med, kan jeg se. Ja. Men lad os så sige, at vi siger, jamen jeg vil gerne have den her på. Så kan jeg være det her, når det er, at jeg skal blæse min bil af. Så kan jeg bruge den lille her, men så kan jeg for eksempel komme ind over taget her. Og den her slange her, den kan udvide sig til hvor meget? Lad os se engang. 1,5 meter. Ja. Så det passer jo fint med, at man har den måske ja, i en armslængde. Ja, så du har sådan i sådan yes. en armslængde. Ja, det var faktisk meget smart. Du snakkede lidt om det faktisk, at du synes, at det måske kunne være en lille smule usmart. Men hvor jeg sagde, at det er da mega smart, fordi så... Jamen, jeg kan godt se det nu. Ja. Ja. Altså har man mulighed for at vælge den lille model, og så har man mulighed for også at sætte en slange på, så man kan bruge den lille model til at blæse. Jamen, ja. Det var body. Men hvordan køber man? Køber det ikke som et sæt, Mathias? Man køber, kan man sige, den lille, og så kan man vælge at tilkøbe, ja. Kan man sige, den her. Okay, yes. Man får den lille her, ja. Og så har man mulighed for at tilkøbe slangesættet her til. Ja. Nå, hvad har vi så? Jamen, hvad har vi så? Jamen, så har vi en blæser. Altså, vi har noget tilbehør her. Det tror jeg lige, vi lægger til side ja. Her. Men her, der har vi en blæser, som der hedder... Hvad hedder den? Den hedder Blower R Mini Plus. Så man kan sige lige et skridt op fra minien, inden man måske vælger den helt store model. Ikke? Lad os se engang, hvad der er i den her. Der er en manual og et filter. Ja. Så er det et ekstra filter, eller er det, så det er, kan man sige, i maskinen i forvejen? Godt spørgsmål, men jeg ved det ikke. Det ved jeg ikke. Man kunne forestille mig, at der er monteret et yes. i maskinen, og så er der nok et... Det vil også være min formodning. Ja, ja. Men ja. Med alle detaljerne, de skal nok komme i, ja. en produktbeskrivelse eller yes. en senere video. Jamen, hvad har så er der, hvad skal man sige, hovederne, blæsehovederne, blæsemundstykkerne, altså alt efter hvilken spredning man ønsker at have på sin... Ja. Sin luftstråle, og så hernede i, så har vi så selve maskinen her. Så har vi noget slange. Ja. Hvor stor bunden den er, eller hvor lang bunden den er, Anders, på den her minien her. 5 meter. 5 meter kan den udvide sig til. Så 5 meter ja. Slange. Jeg skal se en gang her. Nede i kassen her. Jeg må se, om jeg kan få den op. Ja, du må gerne lige hjælpe mig lidt. Kom. Sådan der. Så har vi selve enheden her. Håndtag på her. Ja. En enhed med 2 motorer, faktisk. Så jeg har mulighed for at køre med 1-2 motorer tændt. Mulighed for at justere hastigheden. Prøv lige at mærke med det her, hvordan det kører. Ja, det kører stramt, det var jeg ved at sige. Altså kvalitetsagtigt ja. Stramt. Ja. Ja, der er også mulighed for at sige, om man vil køre med justerbar. Hvad skal man sige? Kunne bruge den her, eller den bare kører med fuld yes. load. Hvor monteres det? Er det sådan et kliksystem? Altså man kan sige, den er faktisk ikke så stor. Altså den er relativt nem at opbevare, ja. Jeg sige. Jeg ved ikke, hvor tung er den. Hvad vil jeg skyde på? Det er dårligt til sådan noget. Ja, man kan sige, i forhold til at man den anden, hvor man lige kan strappe den rundt om hånden, så er det, den her, den er ikke sådan en, man selvom der er et håndtag, så er det ikke sådan en, man går med samtidig med. Ej, det vil jeg ikke sige. Det gør man ikke, men der har vi... Der kommer der nemlig noget, yes. der er lidt smart. Ja. Slangen her kan udvide sig, hvor meget var jeg sagde? At den, det var 5 meter, mener du sagde. 5 meter. Ja. Opvarmet luft. Ja. Og så selvfølgelig filter. Lav støj, skriver de. Og lufthastighed op til 275 km i timen. Det er jo meget relativt, men det er jo rimeligt... stort hul, det kommer ud igennem, så der er masser af flow. Så jeg ved godt, man skal jo selvfølgelig lige sætte de her mundstykker her på. Ja. Blower Mini Plus yes. hedder modellen her. Og til den, der kan jeg lige sige, at der kommer der lige noget ekstra. Ja. Noget ekstra gejl, fordi et det er at have den der, og så have den håndholdt. Men hvad nu, hvis man godt kunne tænke sig, at man kunne trække den efter sig? Ja. Big Boy laver et julesæt til den. Hvor gør min hobbykniv? Den har jeg der. Yes. Prøv at se her, Anders. Så at man simpelthen får sådan et sæt hjul her. Sådan så at... Så hvis man ikke gider det... Der er en stor model med hjul, ikke? Men hvis man siger, at jeg vil egentlig gerne have... Jeg vil gerne have hjul på, men jeg vil ikke have den helt store model. Jamen, så har man den her hjulbase her. Og så tror jeg egentlig blot, man bare... Se her. Ja, det passer lige der. Yes. Så er den på hjul lige pludselig, ikke? Ja. Og så kan man så
kører den efter sig. Yes. Nå, kan jeg se, der er også mulighed for at låse hjulbasen. Filter. God, det skal jo ikke være en fuld tutorial her, ikke? Men det er jo bare, man skruer af her, ikke? Og så er der adgang til filter. Jeg kan se, der sidder et filter derinde. Ja. Der sidder et filter derinde, ja. Og der følger også, et ekstra filter med. Så det kan være, at det nok sådan, er sådan rimelig gennemgående, ikke? Jo, ja, men altså man køber den, kan man sige, som standard, uden bare på sin base, var jeg ved at sige, og så kan du tilkøbe de her hjul. Så kan man tilkøbe hjulene til den. Det bliver noget rigtig roderi her. Der bliver lidt at rydde op i bagefter. Ja. Nå. Hvad har vi så ellers her liggende? Du har to små pakker der. Der er faktisk også, her der er et vægbeslag. Ja. Så der er egentlig også mulighed for at have den hængende på væggen. Altså jeg kunne forestille mig, at har man en motorcykel, var jeg ved at sige, så er det jo ideelt at kan man sige, bruge det her vægbeslag til at hænge den op i. Og årsagen til, at man så skulle have den hængende på væggen, der er nogen, der vil synes, at den... Hvor meget meters lang var jeg? Der var fem meter. Der var sådan nogen, der synes, jamen hvis jeg hænger den på væggen, og så 5 meters lange... Det passer til en motorcykel, vil jeg sige. Jeg vil sige, det passer nok med, at du kan gå halvvejs rundt om en bil, uden at skulle flytte på den, ikke? Ja, det vil man også kunne. Men hvad nu hvis, at jeg hænger den på væggen, og den her sidder fastmonteret der, så kan jeg jo ikke rigtig nå rundt om bilen, og specielt hvis bilen holder det længere væk. Så derfor, så laver de et ekstra slangesæt, hvor du får 9 meter ekstra slange, som du kan montere på den. Så det vil faktisk sige, at du kan gå fra at have... Det formoder jeg dig i hvert fald. Jo, det tror jeg faktisk. Så i stedet for, at du har de her 5 meter på den her, ikke? Skal vi lige se, om det passer. Så har du... Eller hvad? Nej, det er ikke sådan, man gør det. Man sætter den på den her. Jo, så det fungerer på den måde, at man tager den her af, og så får man en 9 meter. Ja, så det er ikke et hose extension kit. Nej, det er ikke et extension. Det er, kan man sige, et erstatningskit. En erstatning, som man får en ekstra lang slange på den her. Og det er sådan set bare at tage af her, tror jeg. Sådan der. Og så sætte den her på. Yes. Ja, så har vi en ekstra lang slange, og så kan vi have den hængende på væggen med det vægbeslag, der følger med til. Yes. Så fedt. Ja, det ved jeg ikke. Jeg må høre, hvad I synes om derude. Det kunne have været smart nok, hvis man kunne koble dem sammen også, som du prøvede lige første gang. Ja, det kunne da selvfølgelig have været lidt fedt, fordi så kunne man have gået fra 5 til 14 meter. Ja, ja. Men jeg kunne forestille mig, at det er klart nok, at jo længere slangen er, jo mere kraft skal der til. Ja, altså, jo mere tager kraft, bliver tabt undervejs. Så det kan godt være, at hvis man satte den ekstra længde på der, at man vil gå glip af noget af volumen. Og nu er det sådan så, at man skal putte det tilbage i en rigtig papkasse. Det tror jeg, vi gør ude for videoen, Mathias. Ja. Så bliver det en rigtig lang video, hvis du skal prøve at få den ned igen. Og jeg tror faktisk, at der er meget af det her, når det først er blevet pakket ud af papkassen, så kan det ikke komme ned i igen. Nej. Så det betyder, at der er noget af det, det skal med mig. Så er det jo heldigt, at vi skal teste mere. Godt nok. Hose hanger. Ja. Altså også noget, man kan hænge op, sådan så at i stedet for at slangen den bare hænger løst, der skal ikke grines derude. Så kan man hænge slangen op på den her hænger her også. Ja. Så har vi den største. Den største, det er den nyeste aftapning her. Den hedder Blower Pro Plus. Og den har altså en snedig detalje. Her der er et vægbeslag til Blower Plus'en her. Yes. Blower Plus'en. Kan vi lige tage specifikationerne her? Ja. Varm, filtreret luft. Varm, filtreret luft, og så er der lige nogle... Så er der nogle andre, som man lige kan læse sig frem til. Og så er der nogle andre... Mathias' oversættelse, det duer ikke. Tag den på engelsk. varm, filtreret luft. Yes. Men det der er det, det er fjernbetjening med til den. Ja. Sådan så, at når vi kører med den, og vi står om på den anden side af bilen, så er der en fjernbetjening, sådan så vi kan justere... luftmængden, og vi kan tænde og slukke for den. Og jeg har også set nogle af dem, som der bruger den, at den her fjernbetjening, den kan man også sætte på selve slangen. Sådan, så når du står og blæser med den, så har du luftjusteringen sådan lige ved hånden. Yes. Så er der nogen, der siger, jamen, hvorfor kan det give relevans? Jo, når man står for sådan noget og blæser ind i spejlhus og sådan noget der har jo ikke behov for, at den står og blæser
med alt, hvad den overhovedet kan. Så yes, ekstra filter. Ja. Med til den. Det må jeg nok hellere smide herover, så vi ikke den side, blander det sammen. Ja. Så har vi en slange. Og jeg mener, slangen den er på... Det må jo næsten... Det er 9 meter, den her. Ja, det er en lidt lang. Ja. Prøv at se her. Ja, så der er noget automatik i den der. Yes. Tænd, sluk og justere blæsehastigheden. Altså herude, hvor det er, vi blæser. Yes. Og så er der også sådan et lækkert blødt greb. Det er jo slangen. Så har vi selve enheden her. Er der et håndtag, man kan hive i? Det er der. Så har vi den største her. Og den er ligesom mellemmodellen, eller hvad vi skal kalde den. Den er med to motorer, den her også. Ej, det kan man næsten ikke være i tvivl om på den her enhed. Der kan man næsten se, som om at den er bygget op med... Ja, man kan faktisk se, at der er en enhed i hver side her. Ja. Hvad står der her? Fordi der var sådan en sjov bagside med. Gide, hvad den skal bruges til. Er det noget ledningsopbrud måske, eller noget den stil? Ja, det er det da. Det er det da. Det er der ledningsopbrud. Så sætter man den, så sender man den her, og så har du ledningen, du kan køre rundt om. Ja. Er du smart? Yes. Tænk på, om det var et eller andet i forhold til, hvordan den skulle suge luften ind, eller andet der. Nå, det er det ikke. Nå. Jamen, hvad har vi så her? Så har vi... Vi har, om vi kører med en eller to motorer. Yes. Så har vi selvfølgelig justering. Kører også lækkert det her. Ja. Altså, hvor meget buller vi vil gerne have på. Ja. Og så har vi også, at man, om man vil køre fuld hammer. Ja, eller om man vil bruge den der justering. Eller bruge justering, og så står der, remote også her. Ikke? Ja. Det er mere sådan et sjovt materiale, nærmest sådan et komposit. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, for det er jo ikke sådan, føles ikke rigtigt som plastik, men føles heller ikke helt som metal. Men ja. Bløde hjul på. Ja. Hjul heroppe, nogle mindre hjul med bremse på. Ja. Og så som sagt, mulighed for med den her også. Og vækhængen. Så hvis man vil have sådan lidt mere rent setup hjemme i ens garage, eller ja, dem der arbejder professionelt med det i sit detailingstudie, jamen så kan man få den op og hænge. Ja, det har jeg i hvert fald set, der er nogle professionelle, der har den hængende. Ja, har den hængende vægtbeslaget her, og så eventuelt den her hose hænger her, yes. så tror jeg, så har man det ultimative... Blæser, det bliver sjovt at prøve den der i praksis og se, hvor meget blæs der er på. Ja, men hvad jeg sådan kan læse mig frem til, så skulle der være godt med buller på. Vi kan lige prøve at se her en gang, om de skriver noget om specifikationerne. Den anden, der skrev det noget med 275 km i timen. Ja, 290 km i timen. Så der er lige en tand mere fart på. Yes. Og så det her, den gør... Det er, at den hæver, den hæmper temperaturen med 20 grader. Okay. Så hvis der er 10 grader der, hvor du står og bruger den, så hæver den temperaturen til 30 grader. Yes. Måske hvis jeg lige snotter lidt her nu fra nu af, fordi at nu kom der lige en palle med vores dør til vores nye butik, så vi kan komme lidt ned videre med den. Nå, men det er noget helt andet. Lad os lige se, er der mere nu omkring blæserne? Jeg tror, at det var udpakningen af det. Du har fået rodet relativt meget frem, Mathias. Ja, det er noget værd. Der er lidt arbejde. Jeg må hellere få ryddet lidt op, for ellers så Frederik, han kommer efter os. Han kommer efter os. Nå, ja. Blæser. Fedt. Jamen, tre nye muligheder her. Og jeg kan godt lige mærke sådan, på det sådan kvalitetsmæssigt der. Det er så skruet godt sammen. Hvad for en synes du, der var det mest interessante af de tre, hvis du skulle give sådan en hurtig bud på det? Jamen, altså, nu har vi ikke prøvet dem i praksis, jo, så det kan være, det ændrer sig. Altså, jeg tror faktisk, man skal jo aldrig sådan skyde... Altså, de fleste vil nok bare tænke, at man skal have det vildeste, ikke? Ja. Men jeg synes faktisk, det her med bodyen, altså den lille håndholdte her, hvor du så sætter slangen på, ikke? Jeg synes faktisk også, at det er klart den fedeste. Det bliver sjovt at prøve, det der. Det kan altså et eller andet, fordi... Ja, jeg synes, det kan noget. Det man så vil kunne gøre, eller det, som jeg tænker, at man nok vil gøre derhjemme,
det er, at man trækker en forlængerledning ud, ja. Sætter strøm til den her, og så har du den her, og så spænder du den op, og så har du den hængende sådan ned ad siden her. Vi gør det lige, når vi laver vores produkt, demo af den, ikke? Yes. Og så har man den her, og så går man og blæser af. Altså, der er ingen tvivl om, at den er jo lavet til motorcyklen, fælge, ja, ja. Mindre opgaver. Men jeg tror altså godt, at den kan sagtens. Jeg tror også sagtens, at man ville kunne bruge den på en bil, hvis det var, man havde det her extension kit her. Ja. Fordi så vil man nemlig, i stedet for det der med, at man skal stå ind over med den, med en ledning, der også klasker ned af bilen, jamen så kan man, tager man den her i stedet for den her forlænger her. Ikke? Så. Klart, har man en SUV, så er det måske ikke lige den helt rigtige, tænker jeg. Nej, måske ikke. Ja, det bliver, yes. Det bliver spændende. Ja, det bliver spændende. Men jo, de andre synes jeg egentlig også kan noget. Jeg ved, at da vi sad og kiggede lidt på modelprogrammet, der var der noget, som vi bevidst sprang over, fordi at der, hvad vi sådan lige kunne se, der var prisforskellen på nogle af mellemmodellerne. Jeg mener, man kunne få den her Blower Mini. Den kunne man få i en Blower Mini bare, men det her det er så en, der hedder Plus-modellen. Ja. Jeg kan ikke lige helt huske, hvad forskellen det er, men der har vi valgt noget til, så vidt jeg husker. Yes. Og det samme med den her over, den kunne man også få en version uden fjernbetjening, men altså, når man alligevel vælger den helt store model, så må man jo have til det hele programmet. Ikke? Yes. Så ja, blæserne. Men også fedt her med Mini Plus'eren her, at vi kan få hjul på den, sådan så man ikke siger, okay, jamen, jeg vil godt have en med kraftig blæs på, med to motorer, og så er det lidt ærgerligt, at jeg ikke kan få hjul på. Ja. Men det kan man så med den her. Ja, men det bliver spændende at prøve, og spændende at høre lydniveauet også på dem. Ja. Så, ja. Jeg tror lige, vi rykker lidt til det her side her, og så lad os kigge på dit højtryksrenser. Yes. Jeg synes også bare, Anders, det der med, at man kan få noget længere... noget længere slange på, det er da mega fedt. Jamen, det er fordi man er ikke begrænset af, man kan sige, man kan starte med at vælge en model, og så med, som den kommer standard, og så kan man tage det med hjem og gå i gang med det, og så kan man se, okay, jo, det fungerer godt, eller så kan man måske efter et stykke tid sige, ah, det kunne altså være rart, hvis jeg lige havde det lidt mere længde på slangen, og så kan man tilkøbe slangen. Ja, det er fedt, at der er opgraderinger, så man ikke sådan er bundet. Ja, men man låser sig ikke sådan til en model. Så det synes jeg er ret cool. Nå, højtryksrenser. Yes. Der kommer der to modeller. Ja. Og nu skal jeg lige holde tungen lige i munden, fordi at den, vi har fået her, det er en jubilæumsmodel. Så det kan godt være, at der er noget af det her tilbehør, som vi pakker ud af den her, som der ikke følger med den, som man kommer til at finde i shoppen. Så der er noget ekstra med den. Det her, det er jo en renser. Nej, ved du hvad? Det skal vi slet ikke kigge på. Anders, vi skal simpelthen bare få pakket den ud, og så se, hvordan det ser ud. Det andet, det er jo ikke noget. Så kunne jeg lige så godt bare vise jer en video af papkassen. Men vi kan jo godt tage lidt forhistorie omkring det her med højtryksrenser. Jeg tror, jeg har snakket de sidste 2 år om, at vi skal have fundet en, fordi efterspørgselen er jo derude for kunderne, og vi får ekstremt mange forespørgsler på, hvad for en højtryksrenser skal jeg vælge. Ja, hvad for en højtryksrenser skal jeg vælge? Vi har kigget og kigget og kigget endnu en gang. Og jeg vil sige, det der er det fede ved Big Boy, og det der bliver det fede for jer derude at vælge en Big Boy højtryksrenser, det er, at det er jo noget, som der er lavet til bilpleje. Yes. Altså alt det der med det korrekte vandtryk, det korrekte bartryk, alle de der ting der, jamen det er der taget stilling til, sådan så, at når det er, at I sætter stikket i derhjemme og tilslutter vand, jamen så det, I ser hos os, det er nøjagtigt det samme, som vi ser derhjemme. Og det vil også være sådan, så, at alle de videoer, som vi kommer til at bruge fremadrettet, jamen der kommer vi til at bruge de her højtryksrenser her, sådan så I kan se, jamen den måde, tingene fungerer på, jamen det er det, man kan forvente, når man køber sådan en højtryksrenser her. Ja. Det er så ikke sagt, at man nok også sagtens kan bruge højtryksrenserne til alle mulige andre ting hjemme i dagligdagen. Det vil man sikkert også godt kunne. Men det her, det er noget, der er lavet til bilvask og bilpleje. Yes. Den første model her, ja. Det er en model, som jeg vil sige, der er lavet til alle jer, der går og hygger med bilpleje derhjemme.
Så det er måske sådan det, der er den mest interessante højtryksrenser for de fleste. Og så har vi en anden model her, som der er sådan lidt mere rettet mod professionelt brug, men det skal vi nok komme lidt ind på. Manual, og der er faktisk også lidt ekstra pakning og sådan lidt med. Yes. Jo. Så har vi lidt... Det ved jeg ikke, hvad det her er. Jeg ved ikke, heller ikke, hvad det her er. Det kunne være, det er nok til at hænge noget tilbehøret på, kunne jeg forestille mig. Ja. Så har vi en slangekobling, altså ja. Ret, når vi skal tilføre vores gardiner. Yes. Og der er faktisk et lille filter i, sådan, så der ikke kommer skidt i den. Ja. Og så er der sådan en quick release kobling her. Ja. Og det er fordi, at modsat når man køber en eller anden nilfisk eller en kærsjermaskine, så er de koblinger, eller når man, du kan ikke bare sådan lige tage slangen af. Det er sådan noget med, at man skal stå og skrue noget her. Her der kører vi altså quick release. Det skal lave til, det skal være lidt lækkert. For det første, vi har noget slange her. Nu er, jeg mener, den slange længde, som den kommer med, den er omkring 5 meter. Eller er den 8? Jeg mener, det er 8 eller 9 meter. Ja, jeg mener, 8. den er 8 meter. Ja. Det der så er, det er, at det bliver muligt at købe et forlængersæt. 15 meter. Så hvis det er, at du godt kunne tænke dig at få en hvad skal man sige, længere slange på højtryksrenseren, hvis du godt kan lide at køre den frem, og så har du den bare stående, i stedet for at du flytter rundt på den, hvis ikke du kan klare dig med de her 8-9 meter slange, så er der mulighed for at købe noget ekstra slange på den her. Og det var det, jeg sagde, det her med tilkobling her, ikke? På slangen her. Den sidder i den her quick release fase her. Og så den her, den sidder på selve højtryksrenseren. Yes. Så når det er, at man ikke skal bruge slangen mere, ja. Altså når man skal pakke hele mulchausen sammen, jamen så kører det med quick release. Ja. Og det gør jeg også bare, når man skal vedligeholde lidt på tingene, det er lidt nemmere at adskille det og så videre med hinanden. Yes. Jeg tager lige og lægger slangen, den lægger vi lige herovre. Men Mathias, nu sagde du, at det her var en jubilæumsmodel, og der står her på kassen, kan jeg se, en 15 mm, eller 15 meter. Ja. Men det du siger, det er, at man skal regne med en 8 meters slange. Jeg mener, at vi skal regne med, at der kommer en 8 meters slange. Yes, godt nok. Men det, der altid følger med, ja. Det er en skumlanse. Ja. Og jamen, skumlansen her, den er, beholderen den er klar. Der er filter nede i sugeslangen. Godt yes. Stort hul til, ja. Til påfyldning. Og jamen altså mulighed for justering af skummen her, og mulighed for at justere spredningen også. Prøv at mærke på den her, hvordan den kører. Ja, den kører stramt. Den kører rimelig, ja. rimelig steady. Ja. Så ganske fin kvalitet. Jeg ved, vi kommer også til at tilbyde en særlig Big Boy skumlanse, men den skal jeg nok komme ind til. Så. Yes. Skumlansen. Men det er altså med. Yes, skumlansen ja. Er med. Så har vi en pistol, ja. Som der følger med til. Der er mulighed for at sætte sådan en lanse på her. Yes. Og så kører vi med quick release herude. Ja. Og vi kører med dyser. Lidt ligesom I kender det, hvis der er nogen af jer, der har vores PvP dysesæt, eller vi har vores PvP-pistolgreb. Ja. Der kom den altså. Det er ikke en letvægter, kan jeg se, Mathias. Den er faktisk ikke så tung. Okay. Siger jeg, og så har jeg svært ved at trække den op af, men det siger noget omkring min styrke. Nå. Sådan der. Så har vi den. Men det er rigtigt, den er faktisk fysisk, at den ikke er så stor. Nej, den er nemlig ikke så stor. Den er sådan rimelig kompakt, ikke? Ja, den. Og mulighed for her, ikke? Også ikke at trække. Super fedt størrelse. Ja. Ja. Det som det her, det var så til at... Det må være til at montere pistolen i, ikke? Og så er det her til at vikle enten... ja, det må være til højtrykslangen, ikke? Jo. Så når vi er færdige... Så kan yes. vi have den hængende der, for eksempel. Ja. Og det her, jamen, det er jo egentlig rimelig simpelt. Monterer os bare hernede i bunden hernede, ikke? Og så har vi et tænd og sluk. Og så har vi herover, der kan vi montere dels
Så de her to hernede, den ene den er til slangen, og den anden og den er så til vandtilkobling. Til vandtilkobling, ja. Ikke? Så ja. Her, ikke? Yes. Der har jeg til den her lansen her. Ja. Kan jeg klikke i der. Og så har jeg til min pistol. Den har jeg til her. Yes. Og så er der nok nogen, der siger, hvordan fungerer det lige med de der dyser der? Ja. Prøv at se herom på den anden side, Anders. Vi lige vender om her. Herom, der har vi en dyseholder. Så der har vi alle vores dyser, som vi bruger ja. Forskellige spredninger på. Yes. Og der er en, jeg mener det er, det er 0 grader, ja. Det står også på. Så, yes. har vi, så har vi 15 grader, så har vi 25, og så har vi 40 grader. Ja. Og altså, jo større spredning vi har, jo blødere er strålen, ikke? Yes. Men derinde, der står nogle små tal her, kan jeg sige. Ja. Så det er sådan standard, den ser ud, ikke også, ikke? Med skumlanser til, pistol, en lanse her, og så har vi en slange, som der følger med til. Så er der nok nogen, som der vil tænke, ah, drenge, den her pistol her, så kan lige få den op. Sådan der. Den her. Der synes jeg sgu da, at det der PVP-pistolgreb, vi har, det er sådan lidt mere raffigt. Mm. De har tænkt på det. Fordi man har mulighed for at få den sådan her. Og så har man mulighed for at købe som tilbehør et pistolgreb. Bummelum. Så i stedet for, at vi har banditten her. Nu smadrer jeg lige det hele. Så i stedet for, at man har den lange her, så kan man få det korte ja. Pistolgreb på her i stedet for. Og det er lidt som vi kender det. Med sådan en her, man skruer på her. Og så passer slangen, den passer... Passer direkte på via det her quick release system. Ja. Og der er nok nogen, der vil kende, ligner det her lidt det, som jeg har i forvejen, hvis jeg har et eller andet PVP-pistolgreb. Og jeg vil faktisk gå så langt at sige, så jeg tror, vi skal nok lige teste, men jeg tror, hvis du har et PVP-pistolgreb til en nilfisk, højtryksrenser allerede, og du tænker, jamen jeg kunne godt tænke mig sådan en big boy her, så tror jeg faktisk, at højtryksslangen, den passer de på, så du kan bruge dit originale PVP-pistolgreb til nilfisk højtryksrenser på den her. Men vi skal nok lige teste i beskrivelsen, men yes. altså, det betyder jo bare, at der er mulighed for, at vi kan få sådan et lækkert kort greb til den også, ikke? Altså det er jo lavet til, at det skal være til lækker bilpleje, ikke? Yes. Specifikationer kan jeg godt lige huske. Den har et vandflow på 420 liter i timen og kører med 180 bar. Så det er den her, som der hedder Washer Flow. Jeg er sådan lidt i tvivl af, for en jeg selv skal have. For jeg synes jo, det her det er egentlig dejligt nemt, det her med, at man har noget, man også sådan kan gemme lidt væk. Og at det behøves jo nødvendigvis ikke at fylde særlig meget. Hun kan godt se her, at når man først har sat pistolen på, ikke? Der er nok en eller anden smart måde at gøre det rigtigt på. Jeg ved, om den skal sidde sådan der. Det skal den nok. Den skal nok bare sidde ned i det hernede. Okay, man skal nok bare putte ned sådan der. Jamen, det er sådan der, man skal gøre. Og så den anden klikkes på. Ikke? Ja. Det er jo, at det fylder jo ikke meget, ikke? Det er nemt at have med at gøre. Det ret kompakt, ikke? Ja. Og have med at gøre. Og stille et eller andet sted, hvor man synes, at det giver relevant. Der var også lidt håndtag her bagpå, ja. Ikke? Og altså... Mig heller ikke særlig meget. Nej, okay. Så, altså... Fed enhed, det ved jeg ikke. Hvad synes I? Kommenter gerne ned i kommentarsporet, hvad I synes om den model her. Det er der jo nogen, der vil synes, at det her, det er fedt, og det er det, som der vil kunne opfylde deres behov for bilvask. Og som jeg sagde, der eventuelt med tilkøb af ekstra slange på. Man kan sige, at de her 8 meter, der kommer med som standard, det er nok til at nå halvvejs rundt om en bil, så skal man flytte den, og så kan du vaske den anden halvdel, ikke? Altså, jeg vil sige, det er jo, altså, når vi bruger vores blæser, som der har nogenlunde samme længde, ja. Så passer det med, at man kan nå halvvejs rundt, og så yes. går man tilbage, og så kan man tage den anden halvvejs, uden at flytte på maskinen, yes. hvis man vel og mærke bare har maskinen trukket hen til, hvor man står. Ja. Og det er så klart, at hvis man så gerne vil nå hele vejen rundt, jamen, så vil det så være nødvendigt at få 15 meter. Og så kan man nå hele vejen rundt, og så kan den stå statisk. Ja, lige præcis. Yes. Inden vi lige tager den store, så har vi en anden,
skumlanse her. Det er noget, som vi egentlig ikke rigtig har set før. Jeg er egentlig lidt spændt på at komme i gang med og bruge den. Men det den kan, det er, at den kan, den har fem forskellige, hvad skal man sige, sprays, som man jo ser ud på hovedet af den. Igen, en klar som flaske med stor åbning. Samme størrelse som den anden måske. Stor åbning på, en liter. Og så har vi her, der har vi selve hovedet. Og der kan du se her, jamen man kan justere på her, der står faktisk også, altså hvordan skummen kommer ud. Cone, V-fan, down, det er nok sådan, så den sprayer sådan nedad, ikke? H-fan, det må være hvad det hedder, på enten på vertikal eller horisontalt. Ja. Og så har den en jet-funktion også. Det glæder mig lidt til at lege med også, hvordan det fungerer i praksis. Nu ved jeg godt, nu har du ikke prøvet det i praksis, men jeg tænker, er der noget af det der bypasser, kan man sige, skumlansen? Er det den der jet der måske? Så den bare suger direkte vand? Det tror jeg ikke. Altså, det kan godt være, den gør det. Det er meget smart, at man lige kunne sige, at nu vil jeg egentlig bare køre direkte med tryk frem for... Jamen, jeg tror altså bare, at trykket for højtryksrenseren der vil nok bare altid være bedre, Anders. Ja. Så, men det kan godt være, at der sidder nogle kloge hoveder derude, som der måske allerede ved det. Nu ved jeg, at det her er ikke... For Danmark i hvert fald er det ikke et helt nyt produkt. Det er i hvert fald men et nyt produkt for os i hvert fald. Yes. Så, men den her, den kommer også i shoppen, men meget mere på... i et senere tidspunkt. Og det igen, vi kører quick release, så det passer selvfølgelig på quick release på pistolgrebet og quick releasen ude på hvad det hedder washer flow højtryksrenseren her. Ja. Godt. Nå. Så er der rosinen i pølseenden herude, som der er. Jeg vil sige, hvis det er at du ikke kan få det godt nok, hvis du ikke kan få det vildt nok, så vi har det bedste og det bedste højtryksrenser til bilvask. Det kan være, at du arbejder professionelt, og det er noget, du bruger hver eneste dag. Jamen, så har vi Washer Pro her, som der er... Jeg ved, at det er en... nu skal vi til at sige 2023-nyhed, men det er det faktisk, fordi at det var en model, som de lancerede lige i slutningen af 2022. Så jeg ved, at de første forhandlere af det har... Ja, lige fået den nu her. Og her, der får man altså en enhed, som man, jeg vil sige, den er tung. Den er meget tung. Så det er sådan en, som du placerer et eller andet sted. For eksempel har en eller anden hylde, hvor du placerer den. Så har du vandtilførsel her, ikke? Så har du ned fra din hane op til her. Ja. Og så her, der monterer du din højtryksslange. Ja. Og højtryksslangen, den har vi her. Og i den slange her, der kan vi altså godt se, at det er altså noget af en lidt anden kaliber, ja, det er det. End det, som der følger med. Yes. Og det er fordi, at det er noget, som der er lavet til mere industriel brug, altså professionelt brug. Eller selvfølgelig det der bare, at man bare gerne vil have det bedste. Ja. Slangen, den tilsluttes her. Sådan der. Yes. Og her, på enden her, jamen, der tilsluttes pistolgrebet, som vi har her. Er det noget, der er med i pakken? Yes. Er det, jeg tænkte til? Yes. Og som du kan se, Anders, så det her, det er lidt af en anden type, end det andet, som vi kiggede på. Jeg vil næsten prøve lige en gang at trykke på den trigger her. Ja, der er godt modtryk i. Ikke? Altså, det kører bare stabilt. Det er lidt noget andet lækkeri. Ja. Og den her lanse her, jamen, det er altså... Altså, man kan sige, den har, og så har den der skrovvinkel, det tror jeg bare, det er lækkert at arbejde med. Ikke? Den lanse, vi har, den er jo helt den, er den her PVP-lansen. Ikke? Så her der får du altså noget kortere og et blødt greb her. Ikke? Ja. Den er altså fed. Ja. Og så har vi slangen her. Den er på, skal jeg lige huske, hvor meget den er. Den er på 13 meter. Yes. Hvis vi lige kigger om på den anden side her, Anders. Så har vi lidt ligesom på washer floor'en hernede, så har vi en dyseholder også her. Så alle de her dyser, som vi nu engang bruger, dem har vi mulighed for at placere her. Ja, så de er integreret. Ja, de er integreret i jer. Ja. Her der er mulighed for, at når man er færdig, for eksempel hænge
slangen ind over. Jeg vil sige, typisk så er det her nok. Hvis det var mig, der skulle have sådan en her, så vil jeg have en hylde, som jeg kunne have den på, og så have den stående på der. Ja. Og det vil man sagtens kunne have, også hvis det er, at man vil have sådan en enhed her hjemme i sin garage. Sætte den op på hylden der, og så have den stående fremme. Jeg synes egentlig også, den ser ret godt ud. Den kører i olie, så der skal nok også laves et service på den en gang imellem. Det skal vi lige have fundet ud af, hvordan og hvorledes, men jeg kunne forestille mig, at det nok også er en god idé for sådan noget, det skal kunne holde. Herop i toppen her, der er der mulighed for at justere trykket. Ja. Så er der faktisk mulighed for at justere den op og ned i tryk. Og det arbejdstryk, som den kører med, det er, vi ser en gang her, det er 130 bar, så faktisk lavere end den her, men med et højere vandflow. Yes. Altså, så der kommer mere vand igennem. Og det er også bare for lige at, altså, det der med, hvor meget bar en højtryksrenser det kører med, det er ikke alfa og omega i forhold til, hvordan den virker. Ret vigtigt, at det også er et fornuftigt vandflow. Og det er der i den professionelle model her. Jeg synes næsten, nu har jeg lige sat strøm til den, så skulle næsten høre, hvor meget den, jeg skulle til at sige larmer, for den larmer så lidt, ikke? Se, nu går jeg lige helt tæt på her, ikke? Tænder den. Ja, det er ikke meget støj. Der er ikke meget støj. Så igen også det der med, at når man tænder en højtryksrenser, og så er det bare at stå og larmer og maser og sådan noget der. Det gør sådan en her altså ikke. Nej. Så den helt store model, lavet til, jeg vil sige primært til dem, som der arbejder professionelt med bilpleje. Men jeg er klar med, at man er super entusiast og vil have det vildeste grej. Jamen så er det her sikkert også modellen, som man vil gå efter. Jeg kan ikke helt beslutte mig. Det kunne da selvfølgelig være fedt at have den her herhjemme, men den der, altså Washerflowen der, det er også en super, super, super fed. Det bliver spændende at teste i praksis de to maskiner der, og mærke forskellen mellem de to. Lige præcis, lige præcis. Så altså to nye højtryksrensermodeller. Lad os gerne høre ned i kommentarfeltet, hvad I tænker om dem, hvad I synes, og om det er noget, som I kunne tænke jer at investere i eller opgradere, fordi det er jo lidt noget andet end den traditionelle højtryksrenser, fordi her der er tænkt bilpleje ind i det, der er ikke bare tænkt, at det er noget, vi skal bruge til alt muligt hjemme i husholdningen. Så mere dedikeret værktøj til bilpleje. Så tror jeg egentlig, vi kom lidt rundt omkring alle modellerne også. Ja. Så de næste videoer, jamen det bliver jo nok lidt mere, hvor vi går i dybden med de forskellige modeller, viser hvad de kan, leger med dem for fortæller om dem, så jeg også håber, at I er friske på at følge med i. Skal vi ikke sige tak, Anders? Jo, lad os sige tak for nu, og så vender vi tilbage med noget mere konkret produktvideo. Så ses vi i de næste videoer. Hej!